centrum. Byen bredte sig mod syd, og her opstod i 1870'erne bydelen Frederiksbjerg som et udbredt arbejderkvarter. Området tilhørte oprindeligt Viby Sognekommune, og lidt længere mod syd lå indenrigsminister på Inderslevs private gods Marselisborgvej. Det lykkedes Aarhus at opkøbe jorden, hvorefter bydelen blev udvidet efter en æstetisk plan med brede boulevarder og tiltagende udsigt over bugten. Mod nord skete en lignende udvikling. Her gik det dog lidt lettere, idet jorden i forvejen tilhørte Aarhus. Her opstod først de østlige øgader og senere Trøjborg. Begge kvarterer var arbejderkvarterer, hvor folk levede tæt sammen med enkelte pænere villaer og fabriksbygninger hist og her. Med byens vækst og øgende udvikling opstod der i Aarhus en tro på, at byen var noget særligt. Man var blevet bevidst om eget værd, og efter århundredeskiftet kastede byen sig ud i en række projekter, der skulle cementere Aarhus status som Jyllands hovedstad. Intet kunne understrege dette bedre end lidt kongelig pragt. I 1890 opstod der et ønske om, at der skulle opføres et slot til kongefamilien i Jylland. Men hvor skulle det ligge? Aarhus greb muligheden og donerede 10 tønder land til formålet. Pengene til Marselisborg Slot blev indsamlet privat, mens de øvrige jyske købstæder betalte for indretningen af slottets værelser. En ganske god ordning, syntes man selv i Aarhus. I 1902 kunne kongefamilien slå dørene op og tage det danske folks bryllupsgave i brug. Parrets sommerferier i Aarhus trak efterhånden så meget ud, at da Christian X blev konge, gjorde han Marselisborg Slot til kongelig residensslot nummer 2 i Danmark. Det var en stor ære for Aarhus og stemte smukt overens med byens selvopfattelse. Aarhus var dog langt fra færdig med at spille med musklerne. Hen over sommeren 1909 arrangerede Aarhus en stor landsdækkende industri- og håndværksudstilling. Udstillingen fik navnet Landsudstillingen, og her indbød man Danmarks førende virksomheder til at fremvise det ypperste, de kunne præstere. Det skulle være så stort som muligt, og der blev ikke sparet på noget. Det imponerende store udstillingsområde lå mellem Sydhavnen, Dalgers Avenue og Tangkrogen, hvor udstillingens mange smukke hvidmalede træbygninger gav den tilnavnet Den Hvide By. Man ville understrege over for alle, måske især over for København, at Aarhus nu var en by, man skulle regne med. Udstillingen havde i alt 1850 udstillere og blev besøgt af godt 500.000 gæster fra nær og fjern. På trods af det store besøgstal og den gode omsætning stod arrangørerne alligevel tilbage med et stort økonomisk underskud. De astronomiske anlægsomkostninger og det jammerlige sommervejr fik skylden for den økonomiske fiasko. Da udstillingen lukkede, blev bygningerne solgt, den hvide by revet ned, og det hele forsvandt sporløst. Næsten. En gammel købmandsgård fra 1597 var blevet flyttet til Landsudstillingen og opført i sit oprindelige udseende. Idémanden bag projektet var et medlem af Aarhus Museums bestyrelse, Peter Holm. Selvom hans idé mødte nogen modstand, blev udstillingen en overvældende succes med mere end 100.000 besøgende, der alle betalte 25 øre i entré. Den store interesse og ikke mindst den økonomiske medvind betød, at borgmestergården atter kunne flyttes. Denne gang til det jyske haveselskabs have, den senere botaniske have. Med tiden kom flere huse til, og haven lignede snart en gammel dansk købstad fra før industrialiseringen. I 1924 fik museet navnet Den Gamle By. Hermed blev Den Gamle By altså en af de mere håndgribelige udspringere af Landsudstillingen i 1909. Ikke mange ved det, men Aarhus var jysk centrum for en stor produktion af stumfilm. I løbet af blot 5 år fremstillede de aarhusianske filmselskaber til sammen 150 handlingsfilm. Den første var Den Lille Rundlæser fra 1909. Da filmen havde premiere, var det den længste film produceret i Danmark med en spilletid på hele 20 minutter. På trods af filmens længde blev den en kæmpemæssig succes, og der anslås, at mere end 150.000 danskere så filmen.
Udover den store eksport af stumfilmene, kunne de også opleves i byens biografer, med live fremført stemningsmusik og tilhørende lydeffekter. Desværre så den moralske vogter politimester Jespersen det som sin pligt at beskytte svage sjæle mod filmens mange dristigheder. Det betød, at biografgængerne i Aarhus måtte finde sig i noget hårdere censur. Måske var det årsagen til, at Nordisk Film i København udkonkurrerede den aarhusianske stumfilmsproduktion. Aarhus var efterhånden en stor by, men der manglede noget. Den 11. september 1933 indviede kong Christian X. Aarhus Universitet som det første uden for København. Forud var gået mange års kamp om, hvilken by der skulle have æren. I Aarhus udnyttede man muligheden for næsen af de øvrige jyske kandidater. Aarhus Kommune dannede i 1921 et universitetssamvirke, der skulle sikre, at Aarhus blev valgt. Det viste sig, at staten ikke havde lyst til at bevilge penge til universitetet alligevel. Derfor tilbød Aarhus selv at betale for lokaler og aflønning af undervisere. Staten skulle med andre ord slet ikke punge ud. Denne tankegang faldt i god jord i København. Aarhus var nu på vej til at blive en rigtig universitetsby, hvor flere og flere unge mennesker strømmede til for at få stillet deres tørst efter viden. Nu begyndte Aarhus at ligne den by, vi kender i dag, bortset fra en vigtig detalje. Med industrialiseringen opstod arbejderbevægelsen og heraf Socialdemokratiet. Det betød, at efterhånden massive opbud af arbejdere i Aarhus også påvirkede magtbalancen i byrådet. I 1919 blev Socialdemokraten Jacob Jensen den første folkevalgte borgmester. I øvrigt en post, som Socialdemokratiet formåede at fastholde de efterfølgende 83 år. Det var derfor en socialdemokratisk borgmester, som stod i spidsen, da Aarhus i 1937 udskrev en arkitektkonkurrence til et nyt rådhus. Borgmesteren, den forhenværende smed fra centralværkstedet, H.P. Christensen, ønskede ikke et pompøst rådhus med tårne og gesvejsninger, men derimod en moderne, funktionel administrationsbygning. Da arkitekterne Arne Jacobsen og Erik Møllers vindende forslag blev offentliggjort, udløste det en voldsom ballade. Især den borgerlige fløj mente, at rådhusprojektet lignede et akvarium, som slet ikke passede til landets næststørste by. Til sidst gav borgmesteren sig og sendte Jacobsen og Møller tilbage til tegnebrættet. Da det reviderede forslag blev offentliggjort, havde rådhuset nu fået marmor på facaderne og et højt, meget stilistisk tårn. Forslaget blev godkendt af begge fløje, der hver især mente, at de havde vundet slagsmålet. Det unikke rådhustårn var et politisk kompromis, som blev byens ubestridte vartegn. Måske i virkeligheden meget passende for en by som Aarhus. Ja, sådan ser den altså ud. Jyllands hovedstad. Godt 150 år efter, at byen blot var en lille ordinær købstad. På relativt få år forvandlet til en moderne by med fabrikker, skorstene, arbejderkvarterer og store prestigebyggerier som Marselisborg Slot, Rådhuset og Universitetet. Så næste gang du går en tur i Indre By, så løft lige blikket, kig op over de mange travle mennesker og butiksvinduer og se om du kan få øje på de mursten, der blev lagt dengang Aarhus fik vokseværk.